Niels! Læg dig! Sæt! Sæt dig! Sæt dig! Så godt. Hvad gemmer du derinde? Holder dig på patten? Var det den lille mause? Lille mause, var det det? Yeah. Det er geden. Det er det altså. Det er gurligt. Se. Der er en, der går i seng. Lonnie! Lonnie! Lille Hun kommer op højt. Lotte! Knuller. Jeg er så træt. Er det Lotte? Hej Lotte! Hej Lotte! Hej det er Lotte! Ja! Hej Topsen! Hej Topsen! Hej Topsen! Gynger de for højt, de der unger, hva'? Altså ikke verdens bedste kamera der, ikke? Hvad er det? Det er ikke verdens bedste kamera. Man skal da ikke zoome med det. Nå. Det bliver sådan noget firkant og noget. Så skal man have den der superlinse på. Nå. Hvad for noget? Jeg kan godt gå sådan her. Hvad så, dreng? Skal du på striben eller hvad? Totalt irriterende unge. Det er meget fedt, der er så mange børn hernede, ikke? Jo. Hvad sagde han? Plus eller en minus ved at bo i husen der. Det er, de kan ikke bare lige løbe ud og lege med... Nej, jeg synes, det er meget fedt her. Han har også så mange venner hernede. Man kan jo godt selv huske, da man var lille, ikke? Ja. Man bare selv rendte og lege med alle de andre. Ja. Bare sådan, han er den yngste, ikke? Jo, det er. Ja, det er lidt irriterende. Det er han jo ikke. Men de er meget Det gode er til at han tage da. sig af ham, synes jeg. Er du sikker? Jeg er sikker. Ja. Ja, det er okay. Lige om lidt får du prikket øjet ud af den der. Ej, jeg synes, jeg begynder at fryse. Ja, gør den det? Kom nu, skat. Giv mig en attitude. Det er der ingen, der vil. Hvad er klokken? Den er 6. Skal vi også snart noget for at handle noget mad ind? Jeg skal med til Nala frem for. Endnu i dag. Niels! Niels! Hvad med det? Niels! Niels! Alt, og det tager kun 5 minutter. Lotte! Lotte! Bos! Jeg købte også en ny jakke. Bos! Bos! Ja, der er bos! Den sorte en. Hov! Ja, hov! Den er sådan, du Nå, ved, Hov! Ja, hov! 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 den er gammel. Ja, der er godt. Det er en, jeg har arvet af Denise. Spørg lige, hvad jeg har på. sådan er der også med Ole, han har heller ikke fået noget i dag. Hvad har du fået, Ken? Jeg har købt Jeg har ikke fået en kanin skid. og kugle og jeg har så købt et til fejreslåen her. Ja, så købte jeg også i dag. Har du ikke fået noget, Det er Denise? fede, mand. Bare lige at jappe rundt i det. Ja. Men det er også fordi, de er så kredsende, og de er så dyre at drifte, ikke? De kan jo ikke bare lige gå ind og finde en billig klud til et eller andet. Jeg skulle købe et Det slips. skal jo være så pisse fancy, og... Ja. Ej, så, altså, og syningen må altså ikke gå sådan, så gå sådan. Og hvorfor køber du aldrig noget til mig? Ja, fordi hvis jeg køber noget til dig, så... Så skal det fyldes Ej, alligevel. ej, det tror jeg altså ikke, det Det skal. er ikke godt nok. Så er det ikke langt nok bag på. Ej, nej. Bukserne folder ikke, som de skal, og... Jeg skulle købe et slips til ham rundskidet i vend dag. på hovedet, og... Jeg skulle finde sådan en smal, sort, lang slips. Sådan en lille, lang, sødt lidt. 250 kroner. Hold da op, siger jeg. 250 Ja, kroner. de er dyre drift. Jeg kraftede ikke for det. Og så fik han Jeg ikke syr noget. sgu et slips. Så fik han det ikke engang. Nej. Der er jeg alligevel med. For et slips!
Har du ikke et, han kan låne? Har du ikke et sort? Jeg har gult og lyserødt. Ej, du har også et sort. Det må han ikke låne. Sølvgrå. Han må godt låne det gule eller lyserøde. Og det må han ikke låne. Det skal være fremtid. Ja, det skal være gult eller lyserødt. Der er det gule og lyserød, der er lyseblå striber i, tror jeg. Nej, Jeg kan terner. ikke passe min skjorte lige. Nej, den er... Den er helt ny. Så bare sådan Tag dog bare en pæn t-shirt på. Sgu da lige meget, men det er Denise, mand. Simone, mand. Ja, hallo. You got it on tape, honey bun. Ja, lige præcis. Det er sgu da Simone, mand. Familie med Thomas og Diana, mand. Ja. Thomas i hvert fald. Oh, nok. Thomas. god nok. Hvad skal du sige? Sig det igen. Undskyld, hvordan gjorde du? Han kan vi ikke. Sig det igen. Thomas. Skal lige huske, vi skal ind på Facebook senere. Ja. Thomas Roland, han kan vi ikke. Ind på YouTube. Bagtaleri. I Faxe. Dem kan de ikke lide, Faxe. Pas det på. Skal du høre ham op i lejligheden? Siger, skal du ikke vise dit fine værelse? Jo, der er et stort værelse. Et stort med en seng der, og så ting der, men så alligevel sådan lidt lille værelse. Ja, også. Han kan det færdigt. Jeg starter med at have et forholdsvis stort værelse i Gilles her. Så rører vi over til Strandvinge, der får han et stort værelse. Så rører vi ned i Tollerup, der har han 2 værelser. Så rører vi ned i Højlandsvej, der har han også et stort værelse. Og så her, der har han bare sådan et lille værelse her. Så alle hans ting bliver presset sammen nu. Niels. Altså, Ace of Base, eller hvad er det? Ikke Ace of Base. Det kan du godt lide. Hey, hvor skal I hen? Du skal tage den bold, der er bare låst med. Nej, I skal ikke